Så er vi tilbage til Bens bjergbane. Den har været til reparation her i Kælderkøbing på værkstedet. Der var to problemer. Det ene var, at der manglede lys i begge vogne, og det andet var, at vejerne de skulle skiftes. Det er faktisk lykkedes at finde nogle nye vejer. I togcenter nede i Gentofte, der fandt jeg sandelig en pakke vejer. Det ser vi her. De var egentlig ikke på deres hjemmeside, men de fandtes faktisk, så de monterede. Så er der lyset. Som I kan se, er der et lille lysstof for hver vogn. Det ene af dem er desværre røget. Det andet virker fint, som I kan se. Og her kan vi se, at det er Brava 3283, vi skal have skiftet den til. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvor i verden vi får fat i dem henne, men vi må kigge os omkring, så finder vi dem nok. Som I kan se, så kører vejerne fuldstændig snorlige, og den kører utrolig godt nu, vognen. Det hjælper virkelig at få skiftet de her vejer. Hej hej, vi ses!